Claudemir, glimrende her. Bolaños, der ligger en 3 mand derinde. En af dem er en døj. 1-0. FC København. Perfekt indlæg. På den der til Bolaños. Og tid og plads skal kigge op. Men kantspil har været godt. Ekstremt godt. Og højre side, der er du ret i Carsten. Der har været mange bolde gået over Bolaños og Postbæk. Mulighed for at iværksætte et af de hurtige modangreb. Super aflevering. Kvist forlagt her til Grønkjær. Og i fuld fart her. Ligger 3 mand derinde. Der. 2-0 FC København. Og så i gang her i vinterpausen med en tur med det svenske landshold. Men det er ikke det, det handler om her. 3-0 ved Bolaños i stedet for. Den her højre side, der er Bolaños, der egentlig er inde i midten fra starten. Og Postbæk, der spiller en god aflevering til Bolaños her. Har set ham herinde, tager den rigtig godt med. 2 berøringer skal han bruge. Sparker den over et langt hjørne. Ja, ret skal være ret. Det er godt lavet af Grønkjær her. Nar lige fuldstændig Michael Lustig. Fodsålen her til Vingård. Og tæt på 3-0. Det kommer der. 4-0 selvfølgelig. Og Bolaños med sin anden scoring i kampen her, men det er i høj grad Vingård og Grønkjær, der kreerer. Selvfølgelig godt af Jesper Grønkjær og Vingård med en afslutning, der har set bedre for hans fod, men den volder store problemer. Og så er han derinde, Bolaños. Så har du kunne se Grønkjærs mål på en anden måde. 5-0 FC København. Og så Anker Jørgensen, det har vi set mere nu. Han har ikke haft nok i at bare stå dernede og forsvare. Der har ikke været meget at lave. Så har han simpelthen skubbet bolden fremad nogle gange.